Den magiske hat. I en landsby i det fjerne var 2 søstre ude at gå. Det var en smuk forårsdag, og blomsterne var lige sprunget ud. De fik øje på en smuk hvid hat, der lå i græsset. Den virkede normal, men pludselig strålede et stærkt lys ud af den. Isabella advarede Viola om at tage hatten på. "Vent! Stop!" råbte hun, men fristelsen var alt for stor. Hatten lyste helt op, men der skete ikke noget. De tog hatten med, for det var jo en smuk hat. Men pludselig kunne Viola mærke en rumlen i hendes krop, og hatten skød hende op i luften med over 2000 km i timen. Hatten lyste op for sidste gang, og den sprængte nu Viola i 1000 små lysende fragmenter.